Den 1. september i år aftalte et enigt regionsråd i Region Syddanmark, at det kommende psykiatrisygehus til en værdi af 412 millioner kroner skal ligge i Vejle. Men mens mange glæder sig over udsigten til at få et nyt psykiatrisygehus til regionen, så er der også mange, der ærger sig over placeringen af det. Vejle Kommune har nemlig foreslået, at psykiatrisygehuset skal ligge på Haveforeningen Nordlys arealer. Det er dårligt nyt for 81 kolonihaveejere, der kan se frem til at få deres huse jævnet med jorden. Derfor har den gamle haveforening gennem det seneste stykke tid kæmpet en hård kamp for at få Region Syddanmark og Vejle Kommune til at skifte mening. Magasinet går i dag i dybden med slaget om psykiatrien. I Haveforeningen Nordly i Vejle er Brian Brun ved at lappe hullerne i vejen efter sidste regnskyl. Snart kan det dog være slut. Et nyt psykiatrisygehus skal bygges i Vejle, og det kan betyde enden for det næsten 100 år gamle haveområde. Jamen altså alle de her små kolonihavehus her, de bliver jævnet med jorden. Det er jo her, man vil ikke hospitalet. Så alt det, der ligger på højre side af vejen, hvis man kigger den vej, og på venstre side af vejen, når man kigger den vej, det bliver jævnet med jorden alt sammen. Vejle Kommune har foreslået Region Syddanmark at bygge psykiatrisygehuset her på Haveforeningens grund, fordi den opfylder de 2 krav, regionen har til beliggenheden. At grunden kan rumme det 40.000 kvadratmeter store psykiatrisygehus, og den ligger tæt på det eksisterende Vejle sygehus. Den gamle haveforening blev ellers i 2006 erklæret bevaringsværdig af Kulturmiljørådet i det tidligere Vejle Amt, der dengang opfordrede Vejle Kommune til at frede området. Det skulle fortælle kulturhistorie, og det gør den der husene og haverne i Nordly i høj grad. De fortæller kulturhistorie, og det er derfor, vi synes, de skal bevares. Men haveforeningen blev aldrig fredet, og området er den eneste mulige placering, Vejle Kommune kan finde til det kommende psykiatrisygehus. Jeg kan godt forstå, at de mennesker, der har deres kolonihaver derude, er glade for dem. Det er sådan, at en gang imellem, så må man tage nogle beslutninger for en udviklingshensyn. Det gør, at man kommer til at genere nogen lidt. Det er jeg selvfølgelig ikke glad for, men det ser jeg som nødvendigt i den her sag. Men i haveforeningen undrer Brian Brun sig over beslutningen. Han mener ikke, at forholdene til at bygge et sygehus er optimale. Altså det er meget underligt, at man overhovedet påtænker at bygge her, fordi som I selv kan se, nu kommer vi derned af. Det er gammel mose og åløb og så videre, man skal bygge på. Og det er jo en enormt besværlig proces at få det funderet, så det kan holde. Men hernede, der har vi sat nogle pæle op. Ved den her pæl, der er det i forhold til de tegninger, der ligger på nuværende tidspunkt. Der skal en af de lukkede gårdrum skal slutte her. Det er simpelthen gavlen af en af husene. Og det virker jo også meget mærkeligt, når man på den anden side af jernbanen for mennesker, der skal bo i lejligheder osv., laver en minimumsafstand på 30 meter. Den her pæl og over til midtjernbanen, der er der 10 meter. På Region Syddanmarks opfordring foreslog Haveforeningen Nordly derfor i oktober 2011 en alternativ placering af psykiatrisygehuset her på Bakken ved Lille Grundet. Grunden ejes af Vejle Kommune og lever både op til regionens størrelseskrav og ligger via en sti i umiddelbar nærhed af Vejle sygehus. Desuden slipper regionen for støj og vibrationer fra jernbanen og udfordringerne ved at bygge i et gammelt moseområde. Så man kan sige, en optimal grund til et psykiatrisk hospital, det ligger der deroppe. Region Syddanmark afviste kort tid efter forslaget, fordi man ikke mente, at grunden kunne bruges. I afslaget står blandt andet, at muligheden, du beskriver, var også op at vende i Vejle Amts tid. Dengang faldt muligheden, som jeg forstod det, også på, at der ikke var mulighed for at lave en reel sammenkobling af psykiatrien og somatikken. Den alternative placering, som Bente Geertz der taler om, er fra tiden, hvor man ville bygge en børnepsykiatrisk afdeling. Og der var det et andet sted, som man anviste dengang til alternativ placering. Den grund, vi har anvist nu, har intet med den gamle placering at gøre. Bente Geertz forholder sig dog til, at Vejle Kommune kun har tilbudt én grund. Det er jo ikke sådan, at vi har haft 10 grunde at vælge imellem her i Vejle. Vi har haft én mulighed, og det var den, de pegede på for Vejle Kommune. Og Vejle Kommune mener ikke, at Haveforeningens forslag er et acceptabelt alternativ. Først og fremmest så er afstanden noget længere. For det andet så er det en enorm fysisk højdeforskel. Jeg har godt set med hensyn til både rullende trapper og tunneler og hvad man ellers kan finde på. Men set med mine øjne, der er det altså ikke hensigtsmæssigt, at man får så lang en afstand. Det er jo en fordyrende proces at skulle anlægge noget som helst hernede på
på Gammel Mose og Åløb jo. Altså det kommer til at koste en formue, og det kommer jeg jo til at betale. Og det gør vi alle i Region Syddanmark jo. Og selvom Bente Gertz ikke mener, at man kan spare penge ved at bygge et andet sted, Men det er ikke billigere. så mener civilingeniør og ekspert i jordbundsforhold Kim Bendiksen det modsatte. Der er sådan set ikke noget til hinder for at bygge et moseområde. Det må bare regne med, at det koster noget mere. Hans vurdering er, at udgifterne kommer til at beløbe sig til I størrelsesorden 1.000 kroner per kvadratmeter. Det er i hvert fald ikke urealistisk, hvis vi vælger at lave et større byggeri i et moseområde. altså en samlet udgift på 40 millioner kroner. Region Syddanmark har bedt Vejle Kommune om at udarbejde en lokalplan for at bygge psykiatrisygehuset på Haveforeningen Nordlys arealer. Men Haveforeningen kæmper videre, blandt andet ved at samle underskrifter i lokalsamfundet. Vi har omkring 2.000 underskrifter indtil videre, og det er bare her. Og så har vi stadigvæk sedler ude også. Der ligger sedler rundt omkring i forretninger og sådan noget, hvor folk kan skrive under på. Det gør altid et indtryk på mig, når der kommer underskriftindsamlinger, hvad enten det er for det ene eller det andet. Og det påvirker mig også i en høring, når der er borgere, der er kede af det, vi er i gang med. Når lokalplanen kommer i offentlig høring, så bliver de sidste sedler, vi har rundt omkring, de bliver samlet ind, og så tæller vi dem op, og så afleverer vi dem til byrådet. Hvis høringen nu viser, at det ikke kan blive på den grund, jamen så må vi finde en alternativ placering i en anden by. Det er faktisk der, vi er lige nu. Ja. Vejle Kommune forventer, at lokalplanen vil blive sendt i offentlig høring til maj i år. Hvis man står fast på at placere psykiatrisygehuset på Haveforeningens arealer, lover Vejle Kommune, at de vil arbejde på at finde en anden placering til de kolonihaveejere, der kommer til at miste deres grund.